Ja, det er med den største sorg, at jeg, Morten Mønster, fabematiker, legetøjsinstruktør og ejer af hunden Bubi, er stoppet med at se Hannah Montana, efter at Miley Cyrus er blevet fuldtidsluder. Og de gange, hvor jeg har forsøgt at fab til hende, har Bubi pisset mig op i benet. Jeg trækker mig tilbage til mit soveværelse, hvor jeg kan fab i fred. Hej! Jamen, stakkels Morten dog. Han har vist brug for lidt opmundring. Han har brug for noget ost. Han har brug for en ny episode af Kendte Bloggere i Danmark. Det første, vi skal snakke om, er Jeppe Vest. En person, der i den grad er pigernes ven. Og en person med en virkelig awesome mor. Hvis du ikke vil være mig bekendt, så kan du bare smutte. Generelt er han kendt for sit udseende, men han laver sgu også nogle virkelig fede videoer. For eksempel er der en video, hvor han placerer en af sine venner op ad en væg. Og fanger ham i gaffatape. Hvis det her ikke virker brutalt eller dystert, så ved jeg virkelig ikke, hvad fanden jeg skal sige. Nu skal jeg lige have en pause. Det er fandme meget gaffatape. Jeppe, jeg synes, du skal gå hen og befri din ven. Han er sgu da ved at blive helt rød i hovedet. Men jeg tjekker ham ind ud på Facebook, hvis I ikke allerede kender ham. Han er sgu også lidt af en stalker, ham Jeppe. Hun er cool, hun er. Jeppe, din frækkert. Så skal vi snakke om Mads og Nicoline. Nok også kendt som Facebooks mest sødeste par. Det skal lige siges hurtigt, at alt den hate Nicoline får, fortjener hun altså virkelig ikke. De to er som skabt for hinanden, og de skal have lov til at være glade sammen. Det kan man da tydeligt se her. Og som de selv siger, hvis I ønsker at følge med i deres mærkelige forhold, eller I bare keder jer for den sags skyld, så smid dem da et like. Der bliver lagt masser af videoer på deres blog. Også noget i stil med det her. Oh yeah. Som de dog elsker hinanden. Så er vi nået til den sidste, som er Killing. Altså ligesom en kat, du ved, dem der knurrer meget. Jeg ved ikke lige, hvor jeg vil hen med det, men hans video er i hvert fald nuttet. Man får sådan helt lyst til at gribe fat i hans kinder. Ej, det er simpelthen for homo det her. Hvis jeg skulle give jer en god grund til at like hans side, så er det nok på grund af det her. Udover det, så har han oplyst, at han er en dreng. Han elsker catwalk. Han bruger kassevogne som transport. Og så holder han fri om fredagen. Det er i hvert fald ikke for at se Hannah Montana med Morten, efter hvad der er sket med den kvinde der. Altså, for satan, hvor fanden hun er ulækker. Uh-huh.